Der er kun ét hold den her sæson, som har formået at tage point fra Liverpool. Det er Manchester United. Og hvis der er ét hold, som skulle gøre dem kunsten efter, så er det Leicester City. Når man så tager en mente, at Liverpool de har måske det sværeste kampprogram, som noget hold nogensinde har haft over julen med klub-VM. Og hvad har vi? Leicester City, de tager sejren i den her kamp. God kamp.